I må godt bare give den max op for Per Sodemann. Tak. Mange tak. Har I det godt? Fedt, mand. Det har jeg også. Selvom jeg har faktisk sovet lidt dårligt, hvis jeg skal være helt ærlig. Jeg begyndte sådan, det er lidt mærkeligt. Jeg ved ikke, om du kender det. Jeg begyndte at sove meget livligt. Jeg bevæger mig meget, når jeg sover. Det var lidt mærkeligt. Jeg var i sommerhus med en ven forleden, hvor vi sådan var nødt til at dele værelse. Og så vågner vi en af nætterne ved, at jeg i søvne er kommet til at ligge mig i en form for ske med ham. Det er pinligt. At skulle kravle ned i sin egen køje igen der. Fuck mit liv. Ja. Og tak. Men det gør lidt, at jeg har været lidt træt, og jeg bliver hurtigere træt, fordi jeg sover dårligt. Hvilket er et problem, fordi hvis jeg for eksempel er til en fest, så vil jeg gerne tidligt hjem nogle gange. Og jeg har fundet ud af, at det er som om, hvis man er ung, så må man ikke tage tidligt hjem for en fest. Det må man ikke. Der er ingen accept omkring det. Det er som om, hvis man er 60 og hedder Bob, så må man altid tage hjem, ikke? Men hvis man er ung, du bliver, Per. Sådan er det bare, ikke? Jeg har sådan været nødt til at finde på sådan en trick, hvis jeg gerne vil hjem tidligt for en fest. Hvor hvis jeg gerne vil hjem, så er jeg nødt til at lave sådan en trick, hvor jeg lister mig ud på et badeværelse med en drink i min hånd. Så ligger jeg mig ud på badeværelsesgulvet og hælder den ud over mig, og så ligger jeg bare der, ikke? Sådan som om jeg er gået kold, og så venter jeg bare på, at der på et eller andet tidspunkt er en pige, der kommer ud. For fanden, Per, du skal der hjem og sove. Perfekt, og så kan jeg skride hjem der, ikke? Det er et trick til jer. Men det går rigtig godt med mig. Jeg er kommet i mit første forhold, har mødt en sød pige. Ja, tak skal I have. Jeg har fundet ud af, at hvis man kommer i forhold, i sit første forhold i en sen alder, så bliver man drillet rigtig meget. Hold kæft, man skal høre meget på det. Altså, det er helt vildt sådan, at din første kæreste nogensinde, går du på efterskole eller hvad? Slet nej, jeg går ikke på efterskole. Det er kun hende, der gør det. Det har jeg sagt til jer. Ej, men prøv at, jeg føler faktisk, hun går ikke på efterskole sidst. Det var for sjov. Men jeg kan faktisk godt mærke nogle gange, at jeg føler mig lidt som sådan en efterskoleelev. Fordi der er mange af sådan nogle basic kæresteting, som jeg gør for første gang. For eksempel så gik vi og holdt i hånden forleden, ikke? I skal tænke på, jeg ved godt, det lyder meget simpelt at holde i hånden. Vi skal tænke på, jeg har ikke holdt i hånden med nogen som voksen før. Sidst jeg holdt i hånden med nogen, der gik jeg i børnehave. Altså, det er som om, det sidder i mig, når vi går rundt der på strået. Jeg kan ikke lade være med lige at lave den der marm, hvor man lige... Og har ikke lagt mærke til, at nogle gange, så går man tilfældigvis bag et andet par, der også holder i hånden. Så føles det fuldstændig ligesom at gå i børnehave, man går på den der måde der, ikke? Man skal passe på, at man ikke lige spænder ben, som man gjorde. Og jeg skal også lige nævne, jeg har fået en svigerfamilie også. Og den er sgu lidt spændende. Den er jeg nødt til lige at nævne. Fordi at min kæreste, hun er det, der hedder donorbarn. Så hun kender ikke sin far, men har to lesbiske mødre, som er super skønne. Men den bliver sådan lidt tricky, i og med, det er min første svigerfamilie nogensinde. Ikke? Fordi at de er blevet skilt for sådan noget 15 år siden, og så har de fået hver deres nye damekæreste. Så i min første svigerfamilie nogensinde, der har jeg ikke en eneste svigerfar, men fire svigermødre, ikke? Jeg kan godt lide det, som om selv kvinderne herinde tænker, det er for mange svigermødre. Det er ikke okay, det der. Og det er mange. De er søde. Det er stadig fire. Prøv lige overveje, når jeres ene svigermor kan finde på det der. Ej, vi vil gerne have nogle børnebørn snart. Kom med de børnebørn. Prøv at overveje at høre det i surround sound, hvor den bare kommer alle steder fra, ikke? Altså, jeg tænkte sådan, jo, men så er de jo delt op to og to, trods alt, ikke? Men det er de ikke altid, fordi de snakker så godt sammen alle sammen, ikke? Så nogle gange, så er der sådan nogle fællespisningsaftener, hvor jeg sidder med fire på én gang. Prøv lige at overveje, hvor meget mad man kan få på en tallerken af én svigermor, der bare bliver ved med de dunser, de kommer igen og igen og igen. De der fællesaftener, jeg er ude at skide seks gange eller sådan noget. Jamen seriøst, til sidst, så er jeg begyndt til at gå ud med en skål sovs og ligge mig på badeværelsesgulvet og hælde det ud over mig selv, og så bare...
så er der tit sådan en forventning, fordi jeg sådan, så er jeg ligesom ene mand i sådan et selskab. Der er sådan lidt en forventning om, at så skal jeg være sådan en rigtig mandemand. Det kan jeg slet ikke leve op til. Altså, jeg er for eksempel elendig til at køre bil. Ikke? Jeg var faktisk, for det ikke skal være løgn, så var jeg faktisk op til køreprøve 4 gange. Sådan. Jeg kan godt lide, at der sådan er ret stille herinde, faktisk. Det er som om, I sidder og tænker, hvordan fanden kan man op 4 gange? Det er jo fuldstændig vanvittigt. Starter du bare ud ved at prøve med at sige, hvad så p-kode, skal vi køre en tur, eller? Det var super ydmygende, kan jeg huske, fordi at jeg havde sådan en aftale med mine forældre om, at de betalte mit kørekort, hvis jeg ikke begyndte at ryge. En sød aftale, ikke? Men problemet er, at det bliver dyrere for hver prøve, man er op til. Det er ydmygende til sidst, når det er ens far, der selv tilbyder ens møg, at du tager en cigaret nu, Per. Jeg har ikke råd til mere pis nu. Kom nu, agtigt, ikke? Der er måske nogen af jer, der har været op 2 eller 3 gange, synes, det var ydmygende. Når man skal op 4. gang, ikke? Altså, jeg kan sådan huske, at jeg beroligede mig med at tænke, prøv at der er ikke nogen, der... Han ved det ikke, motorsavkyndig. Jo, det gør han. Det står på et papir. Der kommer en idiot nu, ikke? Jeg kunne mærke det på den måde, han kiggede på mig på, at den der måde, han bare stod... Nå, der kommer han. Ja. Har han set den kantsten der, eller falder han over den nu, eller... Den der måde, han talte til mig på, jeg kan tydeligt huske den der sådan helt... Hej, Per. Er du klar på at køre en tur med mig, du ved? Med rat og bremse og run, og så bare... Hvad siger du? Jo, hjelmen, den har jeg altid på. Kom du bare med. Prøv at se, det er Torben, han er Falkmand. Han kører bagved for en sikkerheds skyld, ikke? Tusind tak skal I have. I var en fornøjelse.